Hej, velkommen til den her video. I dag... Det er faktisk din kanal, så. Ja, styrer dig en gang. Ja. Tak. Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der vil jeg gerne lave en video. Who's most likely to? Jeg har Tristan Kvist med. Hashtag Tristan Kvist. Nej. Gå ind og tjek mig. Nej. Der er jo link i beskrivelsen. Ja. Ja, så I går bare ned i beskrivelsen. Lad os nu på kæmpe. Fordi vi laver en video på min kanal. Ja, det gør vi. Jeg har aldrig lavet video på min kanal. Så. Og ved du godt, den kanal, der har flest views, den er faktisk ham. Så er der Body Challenge, skal I huske ham? Du har faktisk den samme trøje på. Du nemmer for nemt. Du har faktisk den samme trøje på. Nå, lad os nu bare komme i gang, ikke? Vi starter bare ud med, hvem der who's most likely to at prutte i offentligheden. Tristan. Ja. Ja, jeg tror godt, du kan finde på det. Sådan er det bare. At tisse i badet. Hvad? Jeg elsker Hvorfor? Fordi jeg kunne lige forestille dig. Nå. Det skal jeg ikke må sige. Nej. Who's most likely to at smække en fyr i røven og derefter sige undskyld, jeg troede, du var en kvinde. Så meget mig. Så meget mig. Ej, prøv lige at forestille jer det en gang. Det er den vej. Dreng. Lækker tøs. Yeah. Shut Hvad foregår du konge i? Ja, så du var en kvinde. Jeg har meget god røve. Ja, ikke også det siger jeg selv. Gå ind i en mur ubevidst. 100%. Altså, det er sket før. Det var ikke det, vi skulle snakke om. Hey, hej Gustav! Jeg går med det samme tøj på en hel uge. Det er så meget Magnus, får du for? Han har taget, du har det samme trøje på, som du havde på i min tøjspank body challenge. Hun nævnte den baby, skal gå ud og røve en trøje, altså. Hallo, det er så meget Magnus. Ja, okay. Gå ind og tjek min tøjspank body challenge. Altså, Eller bare lad være. nej, du er med jo. Ja. Skal vi like, ikke? Ja, Så det kraftigt med dig. så er det sådan. Hvad? Hvorfor? Men se her. I skal ikke tage det. Det er fordi, jeg spiller Sovs på en blues. Nu må I bare leve med det. Hey. Who's most likely to at gå nøgen ind i en svømmehal? Så er dig. Du har gjort det for 100 kroner, det er 100 kroner. Hej. Hov! Ej. Jo. Ja, Det var ikke noget. 50. Ej, jeg havde nok gjort det for... Ej, du har gjort 1 det million for kroner havde jeg gjort Ej, det. det havde du så ikke. Jo. Jeg havde gjort det før. Du kraft, det var min tur til at sige noget. Ja, sig mig. Husk mig også tag fejl af en kvinde Og en andens mor. og en andens mor. Altså man tror det er, man går hen og krammer en og en anden, og så tror man det er ens mor. Det er så meget. Så er det godt. Det er så meget, jeg kan ikke lige forestille mig. Nej, du kunne ikke. Det er dig, der skal sige farvel. Ja, du det skal er dig, der skal slutte. Eller det er dig, der skal sige farvel. Hvorfor er det det? Hey, hej, bye. Det er dig, der skal Og sige så har vi farvel. sluttet med dab, og så. Så.